Kedi balık. Catfish. Yani dinamit bu. Skehoş kapı. Oo, ama hep sulu yerlerde görüyoruz adamları. Dinamit atamıyor. Balık şey, balık geliyor. Ay. Cool. Let's go. Ay var depede. Fucking. Aa, birisi koşuyor. Solda. Ve tümün atamı fiyas. Gördüm. Lad os bare følge ham, uden at skyde ham lige nu. Arkadaşı nerede? Ah, gördü, gördü mü? Arkasına bak Kia. Ya, jeg skal lige sætte på, så skyder jeg, hvis jeg kan. Bam, skyder vi dig, ja. Hans ven er sikkert deroppe, fordi der er allerede lyd fra hunden. Ja. Der er han. Vurdum lan, headshot hipfire'la. Hipfire'la headshot from medium distance. Sindssygt. Adam beni öldü. Han er lige hans ven. Tepede herhalde. Som det kommer herfra på den anden side af bygningen. Der er en hive her. Jeg har set, hun har set. Hunda! Ya? Nerede? Yanda mı? Tamam. Han har en ven, tror jeg. Det lyder som, der løber nogen hernede. Han er lige her, hans ven. Jeg har fået en med ned. Der er flere herinde. Jeg har fået ham også. Bak, sudan sidste duyuldu adamın. Vi har dræbt 3 nu. Du har dræbt 3. Nerede bu ipne? Seni oraya mı koştu? Birisi burada. Öldü. Nej, de døde, de døde alle sammen. Bak, du, jeg viser lige, hvor ham der, de to de er, så du kan loot dem. Oh, så der var nej, stop bleeding, de er. Ja. Stop burning. Jeg kommer til at miste mit liv næsten. Åh, oh, ham burde. Husk, der kun er én boss, så vi skal fandme være på duberne. Ja, du har taget nu, ikke? Jeg har lige... Aha, hvor er der, Adam? Nerede? Vurdum. Han er død herop. Jeg ved ikke, hvor hans ven er. $50. Muligvis solo. Måske var han venner med ham der, der ja, løb før, godt. Som jeg dræbte ja. Første gang. Pushner. Vi kan også tage den, og så kan jeg stikke af, så kan du tage den, så kan jeg sige, hvor de er. Du, jeg kaster den, jeg er lidt bange nu. Ah, gør dem! Det er en god push, eller? Aha, Artyom! Artyom må det, ah, snap dem, Adam! Jeg ramte ham, han døde. Ja, tag den! Han downloadte mig. Åh! Oh. Han er shotgun. Han er lige ham bag ved mig. Ja, han er lige ham. Ramte ham, men han døde ikke. Sådan, så bleedede han. Jeg ved ikke, hvor hans ven er. Har du taget den? Ja. Hans ven er her ikke, han var solo. Jeg får det op, ja. Og så skal vi bare skubbe os. Åh, oh, der kommer lige. Der er stadigvæk nogen lige i nærheden. Der er en hunter her, og så er der ham, jeg lige dræbt. Ja, jeg skal lige have liv først. Ha. Sådan der. Jeg har taget ham der bagved. Og så er der ham vi dræbt. Der. Jeg ved om der er andre. Der burde være to, ham der han er dræbt en. Måske døde ham der til ja, under vi lidt. Butcher. Vil det sige, vi skæmte den?
Oo, yabani bir screwdriver oldu. Yürü be lan. Yep. Good game nonetheless. Kemal daha oynuyoruz değil mi?